I dag skal vi lære om perspektivtegning, og vi starter med et punkts perspektiv. Perspektivtegning det handler om at få noget dybde ind i ens tegning, og der er nogle enkelte ting, man skal gøre, før man kan gå i gang. Det første, man skal gøre, det er, at man skal lave sig en horisontlinje. Som jeg har gjort her. Horisontlinjen den kan sætte både højt, lavt, midt i. Man bestemmer sådan set selv, hvor man gerne vil have sin horisontlinje henne. Horisontlinjen sørger for det perspektiv, du nu engang får. Hvis du har horisontlinjen højt oppe, så vil du have mange ting liggende nedunder. Det vil sige, at du kan kigge ned på dine ting. Hvis du lægger horisontlinjen meget lavt, så vil du kigge op på de ting, du tegner. Når vi har lavet horisontlinjen, så skal vi have lavet et forsvindingspunkt, fordi vi har et punkts perspektiv, så nøjes vi med et forsvindingspunkt, og jeg vælger at sætte mit her midt i. Nu er vi sådan set i gang. Nu vil jeg prøve at lave en bygning, og jeg starter med at lave en herude. Jeg tegner en kasse, og jeg prøver at gøre den så lige som jeg overhovedet kan, så de vandrette linjer bliver helt vandrette, og de lodrette linjer bliver helt lodrette. For at få den her kasse til at få noget dybde, så skal jeg sørge for, at alle siderne på kassen, de peger ud mod det her forsvindingspunkt. Og det gør jeg ved, at jeg tegner for hvert hjørne. Tegner jeg ligesom en sigtelinje fra hjørnet og ud mod forsvindingspunktet her. Der tegner jeg den ikke så tydeligt op, fordi det er kun en sigtelinje. Det gør jeg fra de her tre hjørner. Jeg tegner ikke fra det sidste hjørne, fordi det kan man ikke se, det ligger på bagsiden af kassen. Nu kan man begynde at fornemme dybden i billedet på grund af de her tre dybdelinjer. Det skriver vi på her. Forsvindingspunkt. Dybdelinje. Lige nu, der er vores kasse uendelig langt. Den går hele vejen ud i forsvindingspunktet. Det vi så gør ved den, det er, at vi vælger et punkt her på den ene side, og så tegner jeg en lodret streg. Det er slutningen på min kasse. Det vil sige, at jeg tegner en lodret streg her. Så skal jeg samtidig også have kortet den af på den anden side, og det gør jeg ved at tegne en helt vandret streg mellem de to linjer herovre. Sådan der. Nu prøver jeg lige at tegne op, så skulle man forhåbentlig kunne se der, hvor kassen gerne skulle opstå. Nu har jeg tegnet en kasse med et perspektiv, et punkts perspektiv, og man kan ligesom fornemme dybden i kassen.